Jamen seriøst, hvorfor er det alle laver challenges på YouTube? Jeg sværger, den eneste grund til du gør det, ikke? Det er for at få penge og så for at blive kendt for det, ikke? Hej alle sammen og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal lave en challenge. I dag der har jeg min rigtig gode ven med Kasper. Jeg skal den her i hovedet på Christian. Prøv lige at mærke. Hvorfor er der aldrig nogen der ser min video? Jeg må finde på noget. Wow, Christian, du er lige sted med hvor mange views lige pludselig. Tidligere på R. Tidligere på R. Tidligere på RC. Tidligere på RC. Tidligere på RC. Tidligere på RC. Stop! Luk for helvede! Hvad hedder det? Jeg fandt en rigtig god måde til at få views på. Hvorfor skal det være så svært at komme på video i det nu? Kasper! Bror, vi har allerede svært ved at lave den her video. Hej alle sammen og velkommen til... Åh nej, jeg har glemt rigtigt. Du må ikke blive sur, Christian, Kasper! Christian, det er ikke fordi jeg er sur på dig eller noget, men... Du må bare tage dig fucking sammen! Hej alle sammen og... Åh nej. Christian, nu er der kraftedme nok! Nu skal jeg vise dig, hvordan fuck man gør det her! Hej alle sammen, velkommen og... I dag... Christian, du fucking glemt at oprette det batteri! I dag, der skal Christian, vi... Christian, jeg er fucking sulten. Vi skal lave noget fucking mad. Christian, prøv lige at forstyrre for din kæreste, mand. Det er altså mig, der er kvinde her i huset. Ja, prøv at, hvis du er kvinde her i huset, prøv at forstyrre på det her køkken. Hvem fuck er det? Oh, fucking nabo, jeg er ikke ude og smadre. Hvad fanden sker der her? Klokken er 2 om natten. Nå, det er Christian. Jeg kan simpelthen ikke gå, hvis jeg ikke får nogle af dine næsehår med. Mine venner, de vil slå mig ihjel. Nogle af mine næsehår? Kom nu, for din største fan. Ved du, hvad du kan? Du kan få sådan en fintigt spinder her. Værsgo. Kan du have en rigtig god aften? Men... Christian, kom så i seng. Klokken er 4 om natten, for helvede. Ja, ja, sorry, musser. Jeg skal bare lige blive færdig med den her redigering. Så er jeg endelig færdig. Hvad er klokken blevet? Oh shit, klokken er blevet 5 om natten. Hvad fanden skal jeg få mit liv til at gå med nu? Vi kunne tage og drikke noget vodka, Christian. Oh hell yeah. Hvorfor er det alle laver challenges på YouTube? Jeg sværger, den eneste grund til du laver det, det er for at få penge, og så for at blive kendt, og for at få penge. Nej. Du skal sådan komme op sådan bagfra. Ja, du ved ikke... Wow, det lyder forkert. Kom op så bagfra. Nej, nej. Du skal sådan komme op nedfra, må det jo hedde. Det lyder heller ikke ret meget bedre. Ej, er det... Hvad er du? Jeg er klar, for helvede, jeg venter på dig. Bare lige husk, at jeg sidder jo derhenne. Nå, men du sidder lige der. Ja, men du skal bare lade som om... Oh my god. Gider godt lade være. Det er mega irriterende. Prøv lige at komme ind og se, hvordan du ser ud, Kasper. Det er sgu da alt for højt, mand. Kan du ikke lige how to få den mere op? How to få den mere op? Ja. Du skal bare tage godt fat. Du skal bare tage godt fat og bare rive til. Du skal bare rive op. Og vi recorder stadig. Nej. Jeg får aldrig filmet. Nej.